Udsigten fra Leif Jacobsens værksted fejler ikke noget, og det gør de biler, han restaurerer eller reparerer, heller ikke. Vi er taget til Ringe til firmaet That's Life, hvor Leif Jacobsen udelukkende beskæftiger sig med biler af mærket Austin Healey. Og interessen for bilmærket opstod allerede i drengeårene. Hvor jeg hørte en Healey komme igennem byen og tænkte, det var dog det mest fantastiske, man kunne høre. Senere hen var jeg heldig på en ophuggerplads og finde en meget rusten Healey, som jeg tog med hjem, og min far havde et mekanikerværksted, så vi byggede den i løbet af 3-4-5 år, så den stod faktisk klar året før, at jeg fik kørekort. Så derfor, når mine kusiner og fætre kom på besøg, så var det bedste spørgsmål, det var, skal vi ikke køre en tur? Og det ville de jo gerne. Den havde jeg så et år, og ja, min gamle førstlærer blev skilt, og han købte bilen. Og siden har jeg faktisk tænkt på, at jeg skulle gøre noget med Healey. I starten af 90'erne starter jeg med at købe og restaurere den første i min fritid. For 8-9 år siden havde jeg så hver år nået at få en restaureret. Og der var så et sommerløb, hvor vi satte og fik et glas rødvin, og pludselig gik snakken på, om jeg ikke skulle starte for mig selv. Og selvom jeg jo var blevet 58 på det tidspunkt, tænkte jeg, vi prøver, om vi kan sælge vores hus. Og den lykkedes lige før, at krisen stod ind. Om det så var et godt tidspunkt at bygge et nyt værksted og starte et nyt firma på, det vil jo vise sig. Men det gjorde jeg i hvert fald den 8.08. Og det har gået helt fantastisk siden, og jeg snakker stadigvæk hele i 14 dage i træk, hvis jeg får lyst. Så det er det mest fascinerende køretøj, der findes. Og så vidt han har kunnet læse sig frem til, så er historien bag bilmærket følgende. Det starter med, at Donald Healey på et tidspunkt vil lave en Healey og kommer til en verdensudstilling, som efter min bedste hukommelse foregår i slutningen af 52. Slutningen af 52. Der kommer den til verdensudstilling som hele Healey bar. Austin er på udstillingen og ser den sindssygt flotte sportsvogn, og køber, som jeg har hørt og læst det, rettighederne til at kalde den Austin Healey. De får lavet et logo, hvor der står Austin Healey natten over, og derved næste dag på udstillingen er det faktisk blevet den Austin Healey. Hvad er det for en bil, vi står ved her? Det er faktisk min egen bil, og den har lidt en historie, fordi jeg var kommet for... Ja, jeg gjorde mig det, jeg restaurerede den bil, og så solgte jeg den, lige snart den var restaureret. Og på et tidspunkt, så sagde min kone, skulle vi ikke tage og beholde en bil, så vi selv kom til at kende den lidt. Og så faldt hun over en annonce på eBay, om en Healey, som en ældre mand havde sat på, som han havde haft for ny af. Og den prøvede vi på at købe, men det var meget vanskeligt, fordi den amerikanske ejer, ville ikke ret gerne have nogen fra Europa til at byde på den. Det var en særling. Nu kendte jeg en amerikaner, som boede i nærheden af. Ham ringede jeg til at spørge, om har vi bydet den hjem, eller spurgte. Ja. Og det ville han gerne. Da han så havde snakket med Joe, som manden hedder, havde bilen, så ringede han pludselig til os og sagde, at nu havde han hørt den anden vej, at vi var gode nok, så derfor måtte vi godt købe den. Så den købte Birgit, min kone, faktisk i USA. Og jeg har selv restaureret den. Den kører med den samme motor i. Der er intet gjort ved motoren. Den stod fast i motoren, men da den kom hjem, viste sig, at det var vandpumpen, der stod fast. Så lige så snart, at ventilatorremmen blev klippet, så gik motoren fint rundt, og den kører stadigvæk, og vi har haft rigtig mange pragtfulde ture i den. Hvad er det specielle ved Austin Healey? Det er blandt andet opbygningen af bilen. Den er så speciel af mange har startet på en restaurering af en Healey og har enten opgivet eller fået et så dårligt resultat, at det kommer til at afspejle sig meget i prisen. For hvis en Healey skal være høj pris, så skal den også være en god kvalitet i måden, den er sat sammen på. Og da midten, altså fra de kromlisterne i begge sider, det er et stykke aluminium, der fra fabrikken af er sat sammen af 6 stykker. Så er der sat en skærm udenpå. Den er jern,
Og derfor må de to ting for det første ikke røre hinanden, så derfor er det vigtigt, at der bliver malet ned imellem, inden det bliver sat sammen. Men når man så kommer til at skal sætte skærmen på, så er den halve er jo aluminium, og det halve er skærmen. Så det skal jo stå over for hinanden, så præcist, at lygtehuset sidder fint. Ja. Så kommer man hen til og siger, nu har man forsat skærmen, så skal døren passe til skærmen. Desuden er der også en panelunderkant, som også skal passe til døren. Og så kommer man til slut til at skal have sat en bagskærm på, som passer, samtidig med at den ikke rager for langt ud omme bagved. Og igen er det aluminium bagenden mellem listerne, og igen er det stål på ydersiderne. Alt det der, det gør, at sammenpasningen af en hel er noget det sværeste. Man kan også se folk, der har restaureret og lavet en flot sammenpasning, så har de ikke haft motoren i, mens de gjorde det. Og bilens motor er faktisk så kraftig og tung, 350 kilo vejer motorgearkasse. Når det bliver lagt i chassiset, så sætter dørgabet sig op til i hvert fald 5-8 mm. Og det vil sige, at har man lavet den for pasning, for god, så kan dørene slet ikke lukke, når man er færdig. Og derfor, når man restaurerer en Heli og tilpasser den, så ligger motor og gearkasse i chassisrammen. For der er ikke en egentlig chassisramme i den. Der er en ramme, men det er ikke sådan, at man kan tage hele bilen ovenaf. Man kan kun tage aluminiumsdækninger og skærme og døre, klapper. Der står stadigvæk en bil med bunde i, med hjulhuse, med torpedo. Og det gør, at den kan ikke blive skilt af som en egentlig rammebil. Så det er nok en form for en selvbærende konstruktion. Men den er speciel, og den er i særdeleshed speciel at få til at passe sammen. Har man så fået alt det der til at passe, så skal forruden jo også, den sidder kun med to stolper her. Og den skal jo passe til aluminiumsvøv, så det ikke gaver for meget ved gummilisten. Man skal også kunne sidde sine sidevinduer i. Jeg vil tillade mig at sige, at den gummilist, den sidder sådan, jeg godt kan lide, det er min bil. Men det vil sige, at du også har motoren i og samler det hele og skiller det igen for at gå til maler. Ja, og så bliver den malet første gang. Der bliver den malet fuldstændig adskilt. Indvendigt, ude imellem alle samlinger, chassisrammen, alting bliver malet, fortøj, bagtøj og det hele. Så kommer bilen tilbage for maling. Den er ikke færdiggjort udvendigt i lakken. Så bliver bilen samlet igen, for jeg er sikker på, at den passer perfekt sammen. Så kommer den til maler, men der er selvfølgelig ikke krom, lister eller noget som helst på den. Der kommer den så op og bliver færdigspartlet, sådan at hvis der skulle være små steder, hvor man gerne vil have den til at passe bedre, så kan de gøre det i spartlingen op til et par millimeter. Når det så er gjort, og den er færdiglakeret, så kommer den tilbage og bliver monteret sidste gang med alt kromet og kofanger og klapper og døre og kalæsje osv. Så derfor er der utrolig mange timer i en Heli. En typisk restaurering på en Heli, fra du starter med at skille den af til sandblæsning, til den er færdig til aflevering til kunden, der vil det typisk være 500-800 timer, at du bruger på sådan en bil, hvis den skal være toprestaureret. Jeg har lavet måske, ja, jeg har måske lavet 25-30 helier fra bunden af. Jeg kan lave to om året, altså to på et helt år. Plus at jeg så passer med en normale kundekreds. Her kan vi så se den specielle ramme. Ja, det er en bil, en genopbygning fra en mindre brand. En norsk bil, som er jeg lige ved at være færdig med. Og der ser man tydeligt ramme. Funktioner og outriggere, som går ud og bærer det inderste panel, plus at der er et mellempanel, plus at der er et yderpanel. Og det er at få alle de ting til at sidde over for hinanden, så det ligner, da det var nyt. Det er det, der er problemet med den. Når vi så går længere om bagi, så er det bunden i bagagerummet, vi ser. Den har en nittekant her, hvor det også er et af de steder, man kan se, hvor pænt det er endt med at blive. Og ned igennem, hvis man fotograferer ind under her, kan man se rammekonstruktionen også med krydsramme og så videre. Aluminiumsplan, der sidder der. Ja, det er en ny form for blæ. Det er en blæ, det kan vi godt kalde det. Overgearet kan godt dryppe lidt, fordi det har en uvendig uluftning, og har folk været ude og kørt meget stærkt langt, så kan gearolien skumme op, og så kan den faktisk dryppe af overløbet.
Og derfor er der mange, som køber sådan en bil, som ikke ret gerne vil have af naboens nye flisesætning, at de bliver uvenner over det. Så derfor så laver jeg sådan en let alubakke, hvor der er filt op i, ja, som kan tage de dryp. Og det er ikke en bakke, der skal skiftes to gange om året. Så meget er det slet ikke. Altså, den kan sætte dig i 10 år ugen, og der sker noget med det. Så har vi fået den norske bil kørt ned, så vi kan kigge i motorrummet. Ja, den adskiller sig også en hel del fra almindelige Helier. Men det er måske den type Helier, jeg er bestemt vildest med. Nu er den motor her sat meget op i effekt, men de fleste motorer, jeg hovedoprører, bliver sat lidt op, altså fra 150 til 170 heste. Men den her, den er sat op til 220 heste. Og det gør selvfølgelig til, at hvis man kører en tur og er lidt interesseret i biler, så kommer man tilbage og smiler. For det er virkelig en køremaskine. Stadigvæk kan den godt køre en søndagstur. Og hvis I er interesseret, kan vi godt prøve at lige starte den, så kan I høre det. Her er vi så gået over til en mere standard Heli. Det er en B8, den nyeste modeller, de laver, på 150 heste, hvor den står i den originale, restaureringsstand, som jeg normalt afleverer bilerne i. Der er det originale karburator. Det eneste, at manden ønskede sig, var det polerede aluminiumsdæksel. Så det er kommet på. Mange af dem får også en generator på, i stedet for en dynamo. Og det er for netop på ferieture og så videre at være sikker på, at man har strøm nok. Den bil her er jo faktisk færdigrestaureret nu, efter kundens ønske. Men oprindeligt er det en bil, han køber af mig som et projekt. Vi kan gå ind ved siden af og se et projekt, som jeg har stående, som folk så kan købe og efter eget ønske med farver, indtræk og kalesje bestemme. Her der ser vi så et projekt, som det grå var, da vi startede. Det er en bil, jeg har købt hos en hollandsk opkøber, også en amerikansk Heli. Men da jeg ikke kan fare land og rige rundt og lede efter dem, så har jeg nogle forbindelser, som ringer til mig og siger, nu har vi en Heli, som måske var i noget, jeg var interesseret i. Så tager jeg ned og ser af rammen og det, jeg gerne vil have, der skal være i orden, og så køber jeg den. Og jeg køber faktisk alle de Heli-projekter, som jeg overhovedet kan komme i nærheden af, som er sunde og raske. Nu, mens vi lige står her, så kan jeg jo lige vise dig en anden bil, der står her, som jeg har lavet til en hollænder, som selv vil samle kromen på den. Ja. Men jeg har fuldstændig færdiglavet den karosserimæssigt, og bare løsligt sat den sammen, så han selv kan sætte kromer, lister og motor og sådan noget i den. Han har bøjle på. Er det, fordi han skal bruge den til noget specielt? Den skal bruges til rally. Okay. Og manden har for øvrigt været og vil hente den en gang. Man kom med en trailer, der var 10 cm for kort, så han kunne ikke have bilen med hjem. Og der kom han for kørende fra Holland. Men han tog det pænt, og han kommer forhåbentlig at hente den. Han har betalt den. Det har faktisk alle, der får lavet Heli. Tænk sig, jeg har drevet forretningen nu her fra det nye værksted i 9 år. Jeg har ikke haft en eneste krone udstående med nogen, der bliver betalt faktisk 40 hver gang. Herinde i lokalet ved siden af har du din salgsudstilling. Ja, der er ikke så meget udstilling. Der er ingen vinduer. Jeg er jo ikke specielt vild med at offentliggøre eller prale med, at der står en masse specielle biler her. Men det er de biler, jeg har til salg for mig selv og nogle enkle også fra kunder. Men det er et udsnit, som vi kan sige, man kan gå på min hjemmeside, thatslife.dk, og se dem. Nærmere med omtale af dem, men der er modeller for de fleste Helier. Der er også en enkelt Cooper, en meget dyr Heli 100 i en stand, der er helt unik, ligger måske over konkursstand. Og konkurs er jo faktisk biler, der er restaureret til flottere end nyt.
Motoren i denne bil her er jo en 100M. Det vil sige, at det er en almindelig 104, der er modificeret til Le Mans modifikationer. Den har et cylinder karburator, en anden kompression, anden knastaksel. Den har, så luften bliver tvunget ind i en airbox, der sidder på karburatorerne. I det hele taget er den bil her måske et af de bedste køb, jeg har, hvis jeg kunne dokumentere dens historie. Men da kun historien er ifølge British Heritage Birth Certificate, skulle det være en 100M ombygget i Warwick, Donald Healy's egen fabrik. Men kunne jeg få det på skrift, så ville den bil her være solgt så hurtigt for 1,5 millioner, som man tror, det var liv. Og nu, der skal jeg faktisk have 765.000 for den. Vi går udenfor og står her ved din firmabil. Det er en bil, jeg har let efter i mange, mange år. Og for 3 år siden fandt jeg den i Norge. En enejersbil, der kun har gået 58.000, havde brugt på et hotel, et fjeldhotel, til at køre ned og hente gæsters bagage og sådan noget. Så det er en helt unik bil, som ikke skulle svejses eller noget som helst. Man har fået en total restaurering med sandblæsning, afskilning og en perfekt lakering. Og en bil, jeg virkelig er glad ved. Den er så sjældent, som man tror, det er liv. Leif, hvad ser du som fremtiden med dit firma her? Det er måske et problem, fordi at jeg bliver også ældre. Og får det ikke desværre, men får heldigvis flere og flere kunder. Og der vil vi jo gerne, at der snart kommer en yngre mand på scenen, jeg tænker mig fra 30 til 50, med interesse for gamle biler, eller bare hænderne skruet rigtigt på. Og købte han firmaet, så kan han kun købe det med mig i. Så han behøver sikkert tænke på, at han ikke skal blive oplært i den samme ånd. Og det håber jeg også, at vedkommende vil forstå, for det er der, at kunderne er. Så det var mit ønske om fremtiden, det var at finde en mand, som vil købe firmaet, og have mig gående til en meget lille timeløn, og måske ikke fuld tid. Dog vil jeg sige, at vedkommende behøves ikke være bange for, at det er noget, hvor man skal bruge al sin fritid. For det, der er efter 4 og i weekender, det vil jeg stadigvæk meget gerne overtage. Så han kan tænke det som et almindeligt 8-4 job, og så en investering i et godt firma. Det håber jeg.